Men jeg kan ikke se drager nogen steder. Hallo? Jeg prøver lige at fyre den af her. Tag jeg måske hjem til jer og afbryder jer midt i jeres hæftige valgturs-soloer. Knappe i rumknejt. Det er en vigtig politiefterforskning. Vi leder efter drager i halskæden. Jamen i så fald. Showet er forbi. Rock and roll! Dumme sexede skub. Efter ham! Og bortfører unge mænd. Det er familien. Vi vil derfor gerne advare jer imod at køre med spøgelsesmaskiner under festlighederne om muligt. Det var alt. Jesus, det kan man da kalde dårlig date. Det må du nok sige. Venner, jeg tror at vi har fået os et nyt mysterium. Nej, jeg må hellere til hjem. Jeg mangler stadig at pakke en masse ting ud, så